system, og det sviger sådan noget, der er fuldstændig kværet på den. Ja. Men det selve er udskift færdigt, det kommer du ikke til at betale, fordi døren er gammel. Men låsesystemet der er blevet skiftet ud, fordi det bliver kværet. Det er der kun en grund til, at det bliver kværet. Jamen bare send det. Jeg står lige foran. Så regner jeg også med, at du er villig til at betale, når du kommer. Det kommer ind. Allan. Ja. Det er jo. Nå, Allan. Ja, hvad siger du, Bjarne? Jeg regner jeg med, at du betaler, når du kommer. Ja, men du sender sgu bare. Skal jeg nok betale? Det bliver kun låst til systemet på døren. Det er i orden.